Hej, jeg hedder Jørgen Dohrmann, og jeg har repræsenteret Dansk Folkeparti siden 2001. Jeg arbejder for, at Danmark fortsat skal være et af de mest frie, ja, rige og lige samfund i verden. De svage skal have den hjælp, de har brug for, og alle i Danmark skal have mulighed for at have et godt liv. Vores børn skulle gerne have en uddannelse og kunne overtage et godt, et trygt og et velfungerende Danmark, som de kan bygge videre på. Det er blandt andet min politik. Dansk Folkeparti har sat Danmark på rette kurs, men det er vigtigt, at kursen bliver holdt, og derfor håber jeg, at I vil være med til at bakke op om mig og om Dansk Folkeparti. Tak for din tid.